Hej, jeg hedder Martin, og jeg kommer fra Naturstyrelsen Nordsjælland, hvor jeg er naturvejleder. Jeg bor og arbejder i skovene heroppe omkring Fredensborg og kender dem rigtig godt. Og vi vil rigtig gerne være med til at tilbyde jer nogle forløb ude i skovene. Vi kan blandt andet tilbyde jer en snitteforløb, hvor I kommer ud og lærer en masse om træs opbygning, prøver at fælde træ selv og arbejde med træet med det, vi kalder for skærende værktøj, knive osv. I kan selvfølgelig det med hjem, I har lavet. Eller hvad med at prøve at lære at finde vej? I hundredvis af år har man været rigtig god til at lære at finde vej. Her hos os, der kan I lære at finde vej med kort og kompas. Men vi har også GPS, så hvis I kunne tænke jer at prøve den moderne måde, så kan I også få lov til det. Eller hvad med at prøve at lære matematik på en helt anden måde? Herude i skoven, der vrimler det med forskellige matematikformler. Hvad med at måle brændestakke op, ligesom skovfogden han gør det? Eller måle højden på et træ kun ved hjælp af en gren, ligesom skovhuggeren gør lige inden han fælder træet. Også for skoven ved rigtig meget om dyrene og livet i skoven. Det vil vi også gerne vise jer. Så kom ud og besøg os ude i skoven. Det er lige uden for døren. Vi ses.